Hej, velkommen hjem i min stue. Mit navn er Kjeld Haslund. Jeg vil starte med at fortælle jer en lille anekdote. Da jeg startede i min anden stilling, der havde jeg en ældre gråhåret chef som leder. Han havde arbejdet flere årtier for Coop. Han fortalte mig, at rigtig mange nylanceringer de fejlede. Efter blot 1 til 2 måneder, så var de taget ned fra hylderne. Og årsagen til de fejlede, det var, at producenterne manglede markedsindsigt og markedsforståelse. Allerede dengang, der besluttede jeg mig for, at de virksomheder, jeg arbejdede for, der skulle man have den nødvendige og rigtige markedsforståelse og indsigt. Jeg er uddannet cand.merc inden for afsætning fra Handelshøjskolen i København. Jeg har arbejdet globalt med marketing, business intelligence og salg. Jeg har arbejdet for store internationale virksomheder som L'Oréal, Telenor, Dansk Teknologisk Institut. Sidst har jeg arbejdet 4 år for Cofood, der omsætter for 1,7 milliarder danske kroner i 85 forskellige lande. Jeg startede med at opbygge deres globale business intelligence, var ansvarlig for at lave deres vækststrategi og var med til at udvikle alle de andre kommercielle strategier. Herefter blev jeg ansvarlig for deres globale marketing. I dag har jeg mit eget Bicon inden for Business Intelligence Consulting. I skal ringe til mig, hvis I har brug for en intern eller ekstern konsulent til at udvikle jeres forretning eller marketing. Jeg vil sikre, at jeres fortjeneste, jeres EBIT og omsætning vil stige. Det gør jeg ved at udvikle jeres forretning ved at kombinere interne og eksterne BI-data. Jeres forbrugere, jeres kunder, det er jeres konger. Og vi skal have kongen tilbage til bestyrelsen. Jeg ser frem til at høre fra jer. Hej så længe.